Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bærede brødre og søstre i islam, jeg ønsker at dele din historie med jer. En historie, som virkelig har påvirket mig. En bekendt imam, han fortæller omkring sin ven, som havde en døende mor. Hun havde haft kraft i cirka fem år, og lægerne havde sagt, at det var hendes absolut sidste momenter. Det var hendes sidste dag i dunjaen. Så Sheikh besluttede sig for at besøge sin ven ved at besøge ham på hospitalet. Og da de endelig får sat sig ned, og de sidder ned helt alene, begynder vennen at fortælle. Han fortæller, at kraften for alvor havde spredt sig over hele hendes krop. Og pludselig, og pludselig begynder han at bryde sammen. Han begynder at bryde sammen, og tårne de vælter ned. Og Sheikh forsøger at trøste sin ven, han formoder, at det var fordi, hans mor var ved at gå bort, og han siger, ja, akhi, ajal. Allah subhanahu wa ta'ala har først hvornår vi alle sammen vil gå bort, men ven stopper ham op. Han siger, ja, sheikh, wallahi, jeg græder ikke, for det, fordi at min mor efterlader mig, fordi at hun tager afsked med dunia. Selvfølgelig er jeg vildt ked af det, men det er ikke derfor, jeg græder, ja, sheikh. Og sheikh siger, hvorfor græder du som min bror? Hvad gør dig så ked af det? Hvordan kan jeg hjælpe dig? Fortæl mig. Og han siger, ja, chef, du kan ikke hjælpe mig. Jeg er ked af det, fordi igennem hele mit liv har jeg ikke for alvor, du ved, helt den fra hjertet, takket min mor for alt, hvad hun har gjort for mig. Og imamen fortæller, Wallahi, da jeg hørte dette, da jeg hørte dette, brød jeg helt sammen. Mine følelser, de blev knust. Jeg kan umuligt sætte ord på de tanker og følelser, jeg gik igennem. Og kammeraten fortsat. Og lige nu, jeg ja, sheikh, ligger hun inde ved siden af. Hun er i liv, men hun går konstant fra bevidsthed til ubevidsthed. Og selv hvis jeg snakkede med hende, jeg ja, sheikh, vil jeg ikke kunne udtrykke mine følelser, for hun kan ikke forstå, hvad jeg siger. Og subhanallah, der gik ikke særlig lang tid, og moren gik bort. Wallahi, bærede brødre og søstre, det er en historie, som vi for alvor bør reflektere over. Det er en historie, som virkelig har påvirket mig. Min mor har været der for mig igennem hele mit liv. Hun har ikke svigtet mig en enkelt gang, subhanallah. Hun har konstant været ved min side, plejet mig, passet mig, bekymret sig for mig, taget sig af mig, da jeg havde mest brug for hende. Og ikke en eneste gang har jeg for alvor takket min mor for alt, hvad hun har gjort for mig. Og jeg mener ikke bare en af de der tak, som ikke kommer fra hjertet, men jeg mener en tak, hvor man dybt ind fra hjertet af udviser ens taknemmelighed. En tak, hvor hvis din mor skulle gå bort den dag i dag, har jeg udvist min taknemmelighed med fuld koncentration, ved at kigge hende dybt ind i øjnene, og måske ved at kysse hendes hænder, og vise min taknemmelighed helt inden fra hjertet. Bære brødre og søstre, oprigtigt, hvornår var sidste gang, du takkede din mor? Hvornår var sidste gang, du udviste en dyb taknemmelighed for alt, hvad hun har gjort for dig? de søvnløse nætter, alle de bekymringer, hun har haft for dig, hvornår var sidste gang, du udviste din taknemmelighed? Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os for at være blandt dem, som mister sin mor permanent, og vi vil sidde tilbage. Og husk på alt, hvad hun har gjort for os. Og husk på alle de gange, vi til gengæld har forsømt hende. Hvor mange gange, vi har råbt af hende. Hvor mange gange, vi har glemt hende. Hvor mange gange, vi har glemt vores elskede mor. Subhanallah. Vi bruger tid på alt muligt andet. Mobiltelefonen bruger vi dagligt flere timer på. Venner flere timer. Restauranter, caféer, byture, fodboldkampe flere timer bærede brødre og søstre. Men min mor, hvor meget tid har jeg overhovedet brugt på hende? Gav jeg hende overhovedet kvalitetstid? Når jeg endelig var sammen med mine forældre, når jeg endelig var sammen med min mor, hvad var mit fokus? Mobiltelefonen, de sociale medier, internettet. Hvad var mit fokus? Hende eller alle de her distraktioner? Hende eller fjernsynet? Hende eller de sociale medier? Hvor meget vil du ikke fortryde, hvis min mor skulle gå bort den dag i dag? Hvor meget vil du ikke fortryde, hvis din mor skulle gå bort den dag i dag, bror og bæret søstre? Subhanallah. I islam, lad mig gøre det klart, i islam er der ikke noget, der hedder morsdag. I islam er hver evig eneste dag mors dag, subhanallah. Vi muslimer udpeger ikke en dag om året, hvor vi siger, se mor, jeg huskede dig i dag. Men derimod har Allah subhanahu wa ta'ala og profet Muhammed sallallahu alaihi wa sallam beordret os om at huske vores mor og vores slægtninge og vores forældre og vores søskende hver evig eneste dag. Og hvad angår mor? Hvad angår din mor? Lyt godt efter. إن ذيكما من من تبخل صلى الله عليه وسلم يا رسول الله أو oh الله سنبل من أحق الناس بحسن صحابتي من أحق بحسن صحابتي بمشينا من بست بهلن يا رسول الله بمسكها على بست بس أوفا يا رسول الله قال صلى الله عليه وسلم بفدين صلى الله عليه وسلم هنسئ أمكات مع من ألكب تين موا قال ثم من بمتي إفتى يا رسول الله ومت افター موا يا رسول الله قال أمك تين قال ثم من يا رسول الله قال أمك تين قال ثم من بمتي إفتى يا رسول الله قال ثم أبوك تين subhanallah, vi misforstår denne mægtige beretning. Vi forstår denne beretning, som om, at det går ud på, hvem skal jeg vise mest kærlighed til? Nej, brødre, det er ikke sådan, den skal forstås. Den person, som fortjener din absolut bedste behandling, den person, som fortjener mest af din tid, dit helbred, din penge, din koncentration, din kærlighed, din fritid, din kvalitetstid, alt hvad du har, alt hvad du er, den person, som fortjener alt ved dig, mere end nogen andre er din mor, og derefter din mor, og derefter din mor, og til sidst din far. Din mor og din far er dem, der fortjener den absolutte bedste behandling. Brødre og søstre, alhamdulillah, alhamdulillah, mange af os har stadig vores mor ved vores side. Lad os ikke være blandt dem, som venter til, at døden separerer os. Vær ikke blandt dem, som sidder tilbage med en kæmpe fortrydelse, den dag vores mor skulle gå bort. Eller for den sags skyld, den dag, hvor vores far skulle gå bort. Hvor man vil sige, jeg vil ønske, at jeg kunne få min mor tilbage. Jeg vil ønske, at jeg kunne få min far tilbage. Jeg vil ønske, at jeg bare en enkelt gang kunne kysse hendes hænder. Kysse hans hænder. Vis min kærlighed og vis en taknemmelighed, jeg aldrig har vist før. Jeg vil ønske, at jeg kunne have sagt tak for alt, hvad de har gjort for mig. Hvis din mor, hvis din mor stadig er i liv, brødre og søstre, hvis din mor stadig er liv bror og søster, så løb hen til hende. Løb hen til hende. Wallahi, vent ikke et split sekund. Løb hen til hende og tak hende for alt, hvad hun har gjort. Vis din taknemmelighed. Vis din kærlighed. Ikke blot med ord, men med handlinger. I vi spørger Allah subhanahu wa ta'ala om at gøre os blandt dem, som behandler vores forældre på den absolut bedste måde. Vi spørger Allah subhanahu wa ta'ala om oprigtigt at være god over for vores forældre. Vi spørger Allah subhanahu wa ta'ala om at give os for vores forældre det bedste i dunja og det allerbedste i al akhirah Udnyt jeres tid på bedste vis. Udnyt det, at jeres forældre er i liv løb hen til dem. Vis din taknemmelighed og kærlighed på allerbedste vis. For sandelig, disse dage vil en dag være om. Walhamdulillahirabbil alamin.